Hvad i hele hule Helgoland er der dog i vejen med dig? I vejen og vejen? Altså, jeg hænger jo bare her lidt. Det er far, der er julemanden. Hej, hej, hej. Alt dit julemandshaløj ødelægger julen for os. Bliver det ikke jul? Jo. Nej! Mor lød bare en smule irriteret, synes jeg. Hej. Snekker Andersen. Julemanden. Ja. Ja, lidt skæg skal man jo have. Jo, jo. Det er jo det. Hvis vi bytter nu, så tager jeg over til dine børn, og du tager over til mine. Ja, ja. God jul.